Ja, så er det lykkedes mig at få fat i Thomas Friberg, så er der min staven her til et lille after post-season interview. Tak for tiden, Thomas. Og så lidt. Jeg vil lige starte med at høre, jeres ejer her i Rungsted har jo været ude med en udmelding om, om deres indsigt på sæsonen, og hvordan de ligesom synes tingene er gået, og så vil jeg bare høre, hvor står du henne i forhold til dine tanker omkring sæsonen, der er overstået nu? Jamen altså, vi lykkedes jo med rigtig mange ting i år, både organisatorisk og med at tiltrække danske spillere. Det var det, vi gerne ville. Rigtig mange spillere med Rungsted DNA, jeg tror 13 ud af 15. Så vi lykkedes med rigtig mange ting, og i første halvdel af sæsonen lykkedes vi også rigtig godt med det sportslige. Men der skete et eller andet knæk i midten af december måned, og det er klart, at selvom vi jo fik en pokaltitel med undervejs også, Så står jeg også tilbage og er lidt skuffet over, at vi ikke lykkes bedre med det sportslige i anden halvdel af sæsonen, vi gjorde. Så det er jo selvfølgelig sådan et sted, hvor man er lidt træt af det lige nu, og egentlig, jeg kan stadig mærke det på min krop, at jeg er ærgerlig og påvirket af det. Men der er jo kun en vej der at arbejde så videre derfra. Der er ikke andet at gøre. I har jo haft noget tid nu, 14 dage, til at evaluere. I har gjort jeres samarbejde med Thomas med Hellqvist op. Hvad er I nået frem til, hvis I er nået frem til en konklusion? Hvad er det, der er sket med det sportslige på den der halve sæson, hvor I får det knæk? Har I kunne få sat en finger på, hvad det er, der er sket, der har gjort ændringen? Jamen altså, man kunne godt se, hvad det var, der skete der, hvor knækket kom. Altså, det var jo for det første, så vi taber en 1-0 kamp hjemme til Aalborg, hvor vi egentlig spiller rigtig godt for at annullere et mål til sidst. Dagen efter kommer der en rigtig dum fejloversat artikel fra nogle svenske medier omkring Bjørn og badeferie i Thailand. Lidt kedelig artikel. Så kommer der det, at vi skal sende 3 spillere til U20-VM. Connelly, han får karantæne, og vi har et par skader. Og det betyder jo, at inden for 3-4 dage, så sker alle de her ting, og så står vi pludselig tilbage med 2 bakker og begynder at tabe nogle ishockeykampe. Og der er ikke noget at sige til, at man taber ishockeykampe, når man mangler 6-7 mand, og man måske føler, man har haft et stolpe ud. Og det kan jeg jo godt forstå, og det er jo egentlig også okay, at man taber ishockeykampe der. Men der, hvor vi jo så kikser, det er, at når de her spillere så kommer tilbage igen og fra karantæne og skader over 20-VM osv., der formår vi jo som organisation ikke at rejse os igen. Og det er jo selvfølgelig det, vi kigger rigtig meget på lige nu. Hvorfor lykkes vi ikke med det? Hvorfor lykkes vi ikke med at finde det spil, som vi havde frem til, ja, mere eller mindre den 13. december kl. 22.30? Man kan nærmest trække en streg der. Og det er jo selvfølgelig det, som vi har evalueret på. Og en af de ting, vi selvfølgelig har evalueret, det er, at vi i samarbejde med Bjørn, som jeg igen gerne vil understrege, at vi er på super god fod med stadigvæk. Jeg taler stadig med Bjørn regelmæssigt. Blev Bjørn og jeg bare enige om, at matchet måske bare ikke var rigtigt. Og ja, så er det jo bare, at begge parter var enige om, at så måtte vi videre hver vores vej. Men det er altså ikke nødvendigvis det samme, som man er blevet uvenner, for det er vi altså overhovedet ikke. Så vil jeg lige høre dig, fordi at som du selv siger, samarbejdet med Bjørn er stoppet. Der nævnes ikke noget omkring Erik Hjalmarsson. Hvor ligger han hen i forhold til næste sæson og hans mulighed for at blive i Rungsted? Men Erik er på en 2-årig kontrakt, og Erik han fortsætter som assistenttræner i Rungsted næste år. Og det er vi jo faktisk rigtig glade for. Vi synes, at Erik har udviklet sig godt hen over sæsonen. Jeg har jo også lige for en sikkerheds skyld talt med spillere, de spillere, der har haft ham i år, sagt, jamen, hvordan synes I, det er gået med Erik? Og folk har faktisk været glade for den udvikling, Erik har været igennem, og synes, den har været positiv. Og det vil vi gerne fortsætte med, og det er der også en kontrakt på, så Erik han kommer til at fortsætte næste år. Super. Så går vi lidt ned af rangstigen til spillerne. Hvis vi starter med de danske spillere, I har kun 4 spillere på kontrakt, Rosenthal og Rønbjerg og Føjk og Gren, så vidt jeg husker. Hvordan ser situationen ud for de resterende danske spillere, som har spillet i år, og deres chancer for at blive Rungsted næste år? Så lige ud over de der 4, du nævner der, så har vi faktisk allerede nu et par kontrakter i skuffen. Men vores udgangspunkt er jo, at vi gerne vil fortsætte med vores danske stamme. Vi synes, den danske stamme, vi har, vi synes, den er god. 2, den kommer fra Rungsted.
Så det er det her Rungsted-DNA, der lige siden den dag, vi startede hele det her projekt heroppe for 4 år siden, har været meget, meget vigtigt for os. Det er vigtigt for os, at vi har en stamme bestående af danske spillere. Der er altså nogle spillere, der har været med hele vejen der. Og det er jo den investering, vi har lavet over de sidste 4 år, som her på et eller andet tidspunkt gerne snart skulle komme noget udbetaling i, at de her spillere, de kan spille mere om nogle medaljer. Så vores udgangspunkt er, at hovedparten af danske stammen, den vil vi gerne holde fat i op hos os. Så går vi lidt over til de udenlandske profiler. Ingen hemmelighed kendt. McDonald har valgt at stoppe. Hvordan ser mulighederne ud så med hvis vi tager angriberne? Du har en Palmebjerg, du har Brunstrøm, du har Connolly. Hvordan ser det ud med dem? Altså, udgangspunktet er i hvert fald, at vi som udgangspunkt ikke går videre med nogen af udlændingene. I hvert fald ikke på nuværende tidspunkt. Og det har også noget at gøre med, at det er jo træneren, der skal have lov at vælge sine spillere. Vi har ikke træneren på plads endnu, den nye træner. Så det har altid været sådan heroppe i Rungsted, at det ligesom er mig, der har stået ud for de danske spillere. Fordi jeg kender mange af dem godt og har et godt netværk blandt de danske spillere. Men træneren får ligesom lov at vælge sine udenlandske spillere. Det er jo heller ikke sådan, som med danske spillere, der er en anden kæmpe masse at tage af. Det er jo ikke svært, det her. Det er jo ikke sådan, at der render 2.000 spillere rundt, som man lige måske kunne hive op i den bedste række. Altså, det er jo meget, meget begrænset, hvad vi har. Og her på Sjælland, hvor der ligger 4 klubber på et meget lille område, der må vi slås om de danske spillere, der er, og sådan er det. Men træneren skal jo have lov at vælge sine importspillere, og det har trænerne altid fået lov til i Rungsted, i hvert fald de sidste 3 år, så det er, som det er, så det kommer til at lige vare lidt, før at vi finder ud af det. Jeg vil ikke afvise, at der er nogen, der eventuelt fortsætter, hvis nu den træner, som vi finder, siger, jeg vil vildt gerne have ham her, jamen altså, så er det da klart en mulighed, men det kommer lige til at vente, til vi har fået træneren på plads. Okay.